Ja, sådan inden vi var gået i gang. Bare ved, at der er... Hej, jeg hedder Oskar Serup. Jeg søger ind på kontrabas, og i dag vil jeg gerne spille tre numre for jer. Det første er Det dufter lysegrønt af græs, hvor jeg har lavet mit eget klaverarrangement. Og bagefter så vil jeg gerne spille Ornithology af Charlie Parker, og Sonata in Spain af Lars, Danielsson. Thank you.
Thank you.